hvis vi tager et udgangspunkt i, at alle skal udvikle sig til at have et godt liv, alle skal udvikle sig til at have livskvalitet, så vil jeg sige, så lykkes vi rigtig, rigtig godt. For der er rigtig mange unge, der kommer her og er utrolig forsømt i deres tidligere forløb, misforstået eller glemt i nogle forløb. Og det vil sige, at man er meget ramt, når man kommer her. Så hvis vi tager det ud fra det målingsresultat, så synes vi udvikler alle unge til at blive forholdsvis selvstændige individer i deres eget liv. Når det så er sagt, så er der jo også nogle andre mål, man gerne vil have med sig ud i livet, og det er, kommer man ud i uddannelse, kommer man ud i job, kommer man ud i noget andet, der giver mening. Og der vil jeg sige, der er ikke mange, der ikke kommer ud i noget, som giver mening for dem bagefter. Og det er meget, altså vores spektre er meget bredt, så det vil sige, at det kan være lige fra en infantil autist med retardering, som kommer ud og er i arbejde i Ren By i samarbejde med København, eller det kan være nogen, der har skrevet en bog, for eksempel. Det kan være, så de er blevet forfattere. Så kan det være, at man kommer på gymnasiet. Vi har en, der skal starte på universitetet lige om lidt. Så det er jo sådan meget forskelligt, hvad de kommer ud i, men de kommer i hvert fald ud i nogle forløb bagefter, hvor at der bliver taget rigtig godt hånd om dem. Det jeg vil sige, der er udfordringen stadigvæk, det er, når de bliver sluppet fra vores side af, så er man jo stadigvæk, når man har en diagnose, når man har en autisme-diagnose, så er det jo en livslang diagnose, så man er ikke helbredt, når man tager for os. Så det vi synes, der er en udfordring, det er, at man stadigvæk giver en hjælpende hånd, når man ikke er hos os mere. Så vil vi lykkes meget bedre med vores unge. Ingen tvivl om det. Men vi synes i hvert fald, at vores resultater vi er ret tilfredse med de unge mennesker, vi sender ud herfra.